Så Vejle Sportsfiskerforening ved at samle sig til den nordlige flugt. I år der går den til Tirpitz og ved Blåvand. Så nu står vi og venter på, at bussen skal komme. Nu prøver bussen at se at komme herned. Der er ikke for meget plads. Den prøver at se, at det bakker herned. Der er mange, der skal med på turen. Der bliver en fuld bus, da. Goddag. Kom Arne. Jeg er klar til turen. Ja, ja. Så er vi på vej. Hele flokken. Og I kan se, provianten er med. Den er klar. Det bliver stadigvæk ved at komme biler. Så må vi hen til bussen, for han kan ikke komme ned. Der er proviant, ja. Vi kan godt se Jørgen Skovmand, han vægter. Han passer på kassen. Så nyder vi. To indgange. Der kommer bagtroppen. Så tør jeg godt at komme ud med sådan en klokke mand. Jo, jo. Det er i hvert fald. Godmorgen. Jeg skal lige tage lidt billeder så. Hov. Jo. Ja. Det er fint. Så er vi på vej. Ja, nu er vi på vej. Nu er 60 plusserne på vej. Ja, det er godt. Helt om på. Ja, det kan jeg her. Ja, det kan godt være, jeg skulle kigge på det. Det var da en god ting, jeg kan lige. Jeg tror, det er det hele, det er stop. Artillerimuseet i Varde, og så i gamle, altså så var der altid også Tirpitz-museet,
Og i gamle dage så var det også Oksbøl Ravmuseet, Blåvand og Blåvands Hukmuseet, og så forskellige redningsstationer. Men Varemuseerne har allerede 10 år tilbage fundet ud af, at nogle af deres hus, de blev ikke så rigtig godt besøgt. Der var nogle steder, hvor der var kun særlige målgrupper. Herud var det selvfølgelig alle sammen, de var begejstret om 2. verdenskrig og ville med mere om det. I Øksbøl Ravmuseet var det alle de ravsamlere og ravjæger. Og kvinderne ville gerne se alle de fine ravsmøller. Men resten af familien har nok lidt kædt sig derude. Og Blåvands Hukmuseet, de bliver slet ikke besøgt, og det er redningsstationer. Og det var faktisk synd, fordi de var rigtig fine steder med gode historier. Og i stedet for at renovere og gøre noget nyt i flere forskellige steder, har Varemuseerne så besluttet sig, at de skal lave et samlet hus på alle steder. Første idé var faktisk ud i Oksbøl, fordi den var også en rigtig god besøgt sted. Men så har de fundet ud af, her den der gamle bunker, den har gennem alle de der år, var der 1 million besøgende herude. Og det er jeg nemlig, fordi vi er herude i Blåvand. Og når man har sin sommerhus herude, så er der en høj chance, at alle dage i den her uge, man er herude, er der sådan typisk danske vejr. Og der er ikke så fint solskin, og så kommer man i museet. Og det er faktisk en rigtig god idé. Så var ideen, at den skal nok være her. Men det nye museum. Men problemet var, ja, vi er her i et sommerhusområde, i en militærområde, og så har vi et naturfredet klitområde også omkring. Så ikke så nemt at bygge her. Men vi var heldige, fordi den bunker her på siden også. Det er en del af Eppelvold, og den er aldrig færdigbygget. Den har I måske også set, når I var nu kom forbi. Vi har en rigtig god billede. Og så har vi her, altså her kan man godt se, denne her bunker, der mangler kanonen ovenpå. Og så kan man også se her, den er så helt lige her på siden. Her mangler også den anden del. Og stærke soldater, de har de sendt for Ostfronten, og der døde også halvdelen af de tyske soldater. Men så har tyskerne ikke haft nok ressourcer for at forsvare sig her til Vestfronten. Den samme indsats, som de har gjort her på Ostfronten. Men de var mange gange for de allierede, så de skal gøre noget ved det. Så var det. Kan I lige sige skål? Skål. Skål. Undskyld, Magne.
Ja. Hvor skal jeg være, Torben? Her. Hvor er det? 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 Hvor er det?